Hej og velkommen til. I dag, der er vi simpelthen inde for at færdiggøre det her kort her. Og I kan se, det er ikke der. Jeg kigger ikke et sted her. Ja, jeg har simpelthen klaret det hele. Jeg har ikke fundet alle stederne. For eksempel, nu vil jeg jo spawne tre steder ind her. Jeg har fundet en to af stederne. Men jeg har alle sådan karaktererne her. Og det var egentlig bare det, jeg gerne ville. Han tæller faktisk også om det, det vidste jeg ikke. For dem kan vi jo ikke trade med. Så har jeg aldrig mærke til, at han tæller derinde. Ja, okay. Men ja, det var ikke så, altså jeg mangler ikke så mange. Jeg tror, jeg mangler sådan 6 stykker eller sådan noget. Så dem gik rundt og fanget. Eller fanget. Ja, jeg har lige siddet og spillet Pokémon på min Switch. Der fanger man ting. Det gør man. Den sværeste at finde, det var ham her. Han kunne bare spawne ret mange steder. Der var jeg lidt heldig. Men ja, ellers. Det er ikke lige, altså hvis I kommer for at se episk gameplay. Masser af wins. Alt muligt. Så er I gået forkert. Fordi hold kæft, jeg spiller dårligt lige nu. Men jeg tror, når jeg har fokus på noget andet, så er jeg ikke så god til at tage mig sammen med spillet, og så har jeg ikke nogen mats, og så savner jeg bare pumpen. Altså virkelig, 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 virkelig meget. Jeg hader at spille med tag. Charge skal jeg vende mig lidt til at spille med igen, tror jeg, for det tror jeg, det vil være bedre. Men ja, lad os bare komme i gang. Hvilket loadout bor i den her sæson? Fordi nu er der jo ikke pump mere, hvilket, ja, altså, man vender sig lidt til det, men det er stadig trist, at man skal ramme en så mange gange med en shotgun, før de dør. Så jeg er sådan lidt splittet med, hvad jeg skal bruge af det. Kan I lige se, så er det en kone. Åh, der er ingen mats, selvfølgelig. Jo, jeg er lige landet. Jeg venter godt i teambomben, der starter med 150 hver. Sådan der. Hop. Så er der guld her. Der er 30 her, tror jeg, og så er der 60 i et andet sted. Ja, men jeg tror ikke, jeg kan ikke rigtig vælge mellem charge og tag. Jeg tror, det kommer lidt an på rarity og sådan nogle ting. Men ellers så en skar og måske en sniper, tror jeg, loader det være. Der er mange, der godt kan bruge en SMG. Det kan jeg ikke, fordi jeg glemmer det. Nu får jeg bokser, nu håber vi lige kan nå at vise derinde. For jeg glemmer, at jeg har den inventory, så jeg bruger altid bare min A alligevel. Så, ja. Sætter vi en cone der, vi sætter en cone der, vi smadrer den her cone, vi smadrer den her cone. Yep. Så er der, tror man får 60 skuld og sådan noget alt herinde. 45, jeg tror jeg havde samlet lidt op med forvejen. Så det, ja. Så det er egentlig bare det, jeg gør, og så lander jeg her, når det er. Det er ikke sådan, at jeg sidder med, bare med at altså, gå ud og lande. Så spiller jeg lige spillet færdigt, klar de challenges, jeg kan. Og så når jeg ikke har flere challenges, så spiller jeg så heller ikke med Team Rumble. Det er bare lige for at forklare de her daily. Nogle af dem, de tager lidt længere tid, end de gjorde før. Så. Ja, skide godt. Jamen sådan der er alle fights. Fordi hvis en shotgun skader max 80, så skal man jo ramme mindst 3 gange, hvis der ikke er fuld liv. Så. Det er sgu lidt skuffet nogle gange, men sådan er det altså. Soundpumpen. Jeg tror, jeg skal vende mig til at spille med Charsten igen. Jeg har bare glemt, hvordan man bruger den som rigtig. Men den har fået et ekstra skud. Alle sammen, så de bedste, de har 5. Og de andre, de har 4. De dårlige af dem. Kæft noget zero point parkour, hva'? Han har været meget liv i mellemtiden. Han har også godt loot her med. Det er mit. Åh, jeg rammer ikke meget. Nå, det var heldigt, at han ikke var en gamer, ham der. Så tak. De skal så bare droppe, og så ligge stille. De skal ikke hoppe rundt, jeg ved ikke hvor lang tid. Det er virkelig frustrerende. Oh my, der rammer jeg selvfølgelig ingenting. Jeg troede, de var... Ja, men der er selvfølgelig 2 mere. Ja, ej, det var dårligt. 5, og jeg ved, hvor nogen af dem er i hvert fald. Jeg ved, der er en map. Skyd godt. Jeg ved, der er en her, og så ved jeg, der er en, der kan spawne hernede. Det er så bare en lortebus, det er det, de skider af. Jeg tror, jeg lander der. Hvad mangler ellers? Så skulle der være en eller anden op heroppe også, tror jeg. På bjerget. Hvor mange er der 2? Det må jeg lige finde ud af på nettet eller eller andet. Nu lander lige for ham mere. Jeg er så ikke den eneste, kan jeg se. Så du lander deroppe, det er fint. Ej, Mr. Triggerfish. Ej. Jeg kan jo blive 90 her. Jeg har en AK, det er fint. Så pusher vi ham, at jeg skal få en shotgun. God plan. Han fighter mod John Wick, eller hvad? Han havde fået shotgun.
I knew it. Ah. Sorry. Wait, what? Hvad er det for noget, der er sunket her? Har jeg set? Det har jeg ikke set før. Ja. Jeg behøver længere længere med zoom, men jeg satte så meget på Hungry Fish. Ellers er jeg fugt. Jeg vil lukke til Shark at se. Det kan jo være, der er en der. Jeg ved det ikke. Og der er vist ikke nogen her. Det er jo lidt træls. Nå. Jeg går ifs. Medkit. Ej. Jeg lige skulle se, hvad han havde. Der er ingen mats, det er derfor det. Okay. Please, have nogle mats. Det skal jeg jo ikke også her. Jeg løber også ind her. Som pusher. Ud. Okay, super. Så en fejl. Han har sikkert en marker på en derude. Som man så tror stadig er derude. Men som er kørt. Men stadigvæk. Folk de vil meget gerne sådan en fejl. I don't get it. Kæft, den gør meget damage også, den her, var. Au. Masser damage. Se, en SMG er bedre end en shotgun. Altså. Oh my fucking god. Altså, hvorfor er shotguns, de er så dårlige? Selv chargen, den var da fucking god engang. Den skader ingenting nu. Men når man virkelig charger meget, men det er bare kedeligt at stå og holde i bunden i 3 sekunder. Kæft, det er outfit ellers. Altså, det må jeg så give ham. Han har kraftet med stil, men. Hvorfor er det, man kan out? Men fucking SMG. Det er sådan en dum emote, det der. I like it. Jeg havde bare lidt de der indbygge emotes, fordi. Altså, nogen giver mening. Iron Man for eksempel, han forvandler sig til Iron Man, det giver mening, at ikke alle skins, der kan det. Men. For eksempel den her. Altså, det kunne andre også godt stå og jonglere med sådan en. Det vil ikke gøre noget. Fuck, vi skal mod retail. Ah, det er, ja, et andet lidt lortested lige nu, det ved jeg godt. Men jeg vil gerne lige have de sidste. Jeg ved, der kan være en der. Og så er der vist en heroppe eller andet sted, jeg mangler. Og så ved jeg ikke, hvad man mangler mere. Måske fisken. Har jeg fisken? Jeg har ikke fisken. Jeg tror, hvis han kan være ved Craggy. Eller Coral, måske. Fuck. Er det ikke her? Eller er jeg bare pisse hammer, du hele det? Lander vi lige, så prøver jeg lige at finde ud af det. Men jo, det var her, hun skulle kunne spawne. Hvad er det derovre? Men hun er her jo ikke. Så hvor hun ellers lige kan spawne, det ved jeg ikke. Det burde jeg måske undersøge. Men det er ikke lige på det kort, jeg har her. Hvad er det derovre? Og i dagen herovre, er det hende så? Har de markeret forkert på kortet? Er det hende? Næh, wait, det er ham. Hej. Det var ham, der også kunne være heroppe, som jeg troede. Ah. Ah. Så har vi den der. Jeg skal ikke betale 100 mønter for 100 sten, når man flyver sig. Wait, der er også en længere ned. Hvad fanden er det her? Åh, undskyld. For søren da. Det er da pissehamrende ked af det der. Jeg vil gerne have den der. Det var ikke meningen. Hvorfor jeg kommer til at tage PX med en fejl. Det var hende, der jeg lidt efter. Hej, du er hernede ved den her statue. Hej. I've been waiting for you, yes. Har hun noget spændende, hvis jeg go for at swim. Prøv at se din nakken. Don't. Har en sniper. Og minis. Okay, så mangler jeg pludselig ikke så mange mere. Nu mangler jeg 2. Jeg har også set på den ene fisken. Den anden. Det ved jeg ikke. Det må vi lige finde ud af. Okay, man har stadig challengen, som jeg har nakket ham. Okay, det. Okay. Ja, det er jeg sgu ked af, du. Jamen, det er også trolls, man. Trolls. Det er trolls, man kan sådan pickaxe ind i menuen, når man står der. Det er jo engang. Hvorfor kan man det? Det er jo trolls. Bror, bare lige ud og kigge på det går. Jeg tror, den sidste, jeg mangler, det er Bigfoot. Som det var også, man pointeret. Vi var nede på den der ø hernede, og så var en, jeg skrev. Eller en af dem, der sagde, at man kunne lokalisere Bigfoot, som vi ikke forstod, hvad det var. Det er selvfølgelig et skin. Som også er en NPC, som er nede i Weeping et eller andet sted heroppe eller sådan noget.
Så ham, det, jeg tror, det er ham, der jeg mangler sammen med fisken der. Der er også nogen af jer, der spurgte, nu er jeg lige kommet i tanke om det, at... Han hedder gerne simpelthen noget med game ham der. Hvorfor det er, jeg starter med så mange penge hvert game? Jeg tror, hvis det er, I har det problem, så er det fordi, I spiller arena, og der resetter det hvert game. Hvorimod i normal public matches, der beholder man altså det, man har fået. Så det, jeg vil gå ud fra det derfor, ellers må det være en fejl, at I starter på 0, ligesom så jeg kan gøre på enkelte games. Men hvis I gør det hele tiden, så ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, det må være, fordi jeg spiller arena. Wait. Big shots, det er da nyt. Der plejer der være sådan en masse paller der. Ah, okay, det var mit kill. Nå. Okay, så godt være jeg nødt til at skal smide den her nu. Nej, jeg beholder den. Wait, er det... Der er en, der har den sjove sniper der. Det vil jeg gerne. Jeg har selvfølgelig ikke så meget at spille mod den, det er lidt især. Hvad man får den væk der? Hvorfor er det alle, de bare har bedre penge end mig, når det kommer? Det er lidt især. Hun er også lidt især, der. Hvor kommer der? Okay. Nej, det er ikke min væg. Hvor er det? Okay, den der sniper, den er lidt irriterende. Den burde bruge ikke... Nej, det burde den nok heller ikke, for så den godt nok være useless, hvis den brugt. Hvad hedder de? Rockets. Men det virker voldsomt, for kan man ikke holde 250 sniperskud, og så kan man bare blive med. Okay. Altså, kortet peget her omkring. Men det kan også godt være, at han kan gå rundt som de hele weeping, ligesom Wolverine han kunne. Nej. Okay, så ifølge nettet... Wait, hey. Kom ind. Hvorfor skød jeg ikke? Yes. Men ellers rammer jeg bare... Jeg tror, jeg måske bare forkert tidspunkt. Wait, what? Det var mærkeligt det der. Jeg følte ikke, at min shotgun skød, men det går, at vi skød samtidig, så kunne vi køre det. Det var dårligt. Måske bedre. Det ville mig. Det, jeg har fundet ud af, det er, at han åbenbart kan spawne mange steder. Jeg ved ikke, om det er på hele mappet, men man kan spørge ham der, Bunker Jones, i det, om hvor den er. Og så kan man ligesom følge den på den måde. Men... Ja... Problemet er bare, at... Ja, den ligesom forsvinder. Markeren, før man når at finde ham. Okay, det er hot drop til det her sted. Så lander vi hernede. Og så... Holy shit, det er ikke altså helt op inden for tiden. Nå, og så... Må vi simpelthen ikke kan finde ud af, hvor fanden han er han. Vi skal finde ham. Det er målet. Så den nok ham, der er nummer 40, hvis jeg skulle komme med et gæt. Fordi hvis han ligesom er den sværeste at finde. Wait, Jones er ikke, eller hvad? Wait! Okay, så er det jo slet ikke nemt. Har han så også flere steder, eller hvad? Men han bare går på hele øen her. Det går, at han er derovre endnu. I don't know. Og jeg har en charge. Det skulle jeg glemme. Jeg tænker, jeg havde en tech. Jeg vil have en tag off spawn, så... Ja, det... Okay. Man kan lige sende den på. Nå. Jamen, det er jo så fedt, at han ikke er her, kan man sige. Det er jo lidt øv. Men der kan være den der. Hvis han har nakket ham her, så... Det er også bare, der flere steder. Hvad der er sket her? Ej, hvor fint. Det er da blevet... Han fryser, som ikke virker. Okay, cool. Så det er bare blevet dårligere, egentlig. Fordi der er ikke nogen paller. Hej. Der er kulmanden. Det var her, jeg troede, at kun han spawnede. Men han spawner også noget ved det andet hus der. Hej. Jeg starter noget challenge. Nope. Okay. Super.
Vi har den anden solgt break, gjorde ikke? Ui. Den fik hun jo selvfølgelig også, fordi jeg kan ikke holde nogen vægge eller gulve eller stairs, for jeg har en lortepind. Nå. Altså, nu ved jeg ikke, om jeg skal lande dernede igen jo. Fordi hvis han ikke engang... Altså, hvis han kan spawn andre steder, ham der, Jones, så er det heller ikke worth. Og her er han ikke. Så vi skal videre. Jeg skulle fange en riff fish, eller tage en båd. Det er nok en båd. Det er dig, Mr. Fiskemand. Ja da. Hej! Upgrade, man kan hyre ham. Han er nummer 40. Okay, så du er ikke Bigfoot. Stairs in Fishly Confusion. Sådan her på alle adults, der spawn. Lige i midten. Vi tager den der. Okay, jeg rammer noget. Jeg rammer som en fucking... Jeg ramte det første skud. Det fik jeg at tage en pump, og så... Så trykker jeg bare, og så sigter jeg bare ikke, og så... Ej, jeg spiller dårligt. Det har jeg gjort lige sådan, da han startede. Jeg har fundet en map, så de steder, hvor han kan spawne umiddelbart. Der står, at det er her. Her på landstedet. Og det er her. Og det er der, hvor jeg tænker, vil lande, cirka. Så hernede. Og hernede imellem de to steder, hvor Jones kan spawne. Og det er hotdrop. Jeg lander hernede. Det prøver vi. Og så ser vi lige, om han ikke godt kunne være dernede. Og hvis det ikke er, så kan vi få ham finde Jonesy. Oh, jeg vil bare gerne have den fuldført. Og han selv er sikkert ikke engang tager noget godt. Altså sådan, så på den måde er det sikkert useless, men... Jeg er lidt perfektionistisk. Jeg kan godt lide, at alting er sådan, er klaret. Det gik også meget op i fiskebogen sidste sæson. Nu er den ikke så ny mere. Nu er jeg ikke så sådan... Så sidder jeg ikke mere. Jeg vil gerne den fuldført, inden sæsonen er færdig, selvfølgelig. Fordi... Det vil jeg bare gerne. Men... Ja, det her det er vigtigere. Det er nyt. Heller ikke noget hernede. Virkelig præcis, hvor det var. Han går fandme med det her. Hej! Du kan simpelthen bare give mig... Okay. Det er... Ja, super. Det, altså, der havde jeg håbet på noget lidt federe. Det må jeg ændre om. Du er faktisk ret ligegyldig, umiddelbart. Ja. Nu finder vi lige et våben, så kan vi nakke dig. Men det må jo bare ikke, fordi der ikke... Wait. Er nu disconnect? Nå. Hej. Jeg er tilbage. Sådan der. Men der er ikke noget våben med, så jeg kan ikke nakke ham. Men jeg har det hele nu. Found near a tree. Okay, super. Okay. Det er godt. Jeg tager Charleston frem, så går ud fra, det er den, du dropper. Ja, tak. Og så lader du være med at one-shot dem med den. Hej. Wait, de findes ikke mere. What? Det rareste våben i Fortnite. What? Og pisse dårligt, men altså. Det findes ikke i grå mere. Ud at være med, åbenbart. Bli, siger jeg. Really? Så hvis jeg ikke skal zonefight random personer, så skal jeg simpelthen zonefight AIs. Ja. Det er jo så. Sådan er det jo. Det er lækkert. Det er super. Masser af skud. Skal vi gætte på, hvor zonen kommer til at være? Jeg tror, den kommer til at være heroppe bag. En riffy! Sådan! Altså, jeg ved godt, den er rare, men jeg er nok nødt til at tage en grøn. Altså, jeg er lidt af en gamer, hvis jeg skulle sige det. Jeg ved godt, jeg ikke spiller så godt, men altså, jeg har hele 0 kills, så... Ja. Jeg har dog ikke lige sådan voldemang mats. Jeg skal gå efter en 0 kill win, hvis jeg kan komme til det, men... Problemet er bare, at jeg har ikke så voldemang mats til at ligesom at... Skal bygge mig af. Så, jeg tror ikke, det er muligt. Nu er vi kommet så langt. Vi skal lige forsøge. Det er ligesom det match, jeg havde. Du skal lade være med det der. Fuck. Ja, det får jeg nok i lov til. Ikke når jeg gør sådan her i hvert fald.
Nej, det gør jeg ikke. Og sådan game om det. Jeg skal bygge på mere end det der. Og simpelthen ikke lige den bedste afslutning. Det kunne være fedt, hvis jeg havde fået win der, men ja, som sagt, jeg havde ikke lige matchene nok til at skulle sådan bygge ordentligt op, eller jeg kom så op, men jeg havde ikke nok til at connecte mig ordentligt til, så jeg blev lige på sådan insta. Det er lidt ærgerligt. Men det er ikke det, det handler om. Jeg handler bare om, at jeg gerne vil have klaret de her collections. Kan man se den her? Det kan man der. Den er simpelthen dondo. Så er det så det med, at har man altså fundet begge steder. Har man kun fundet et sted. Det er det med, at de kan spawne flere steder. Men heroppe, der står der før ud før, så på den måde er jeg færdig. Jeg er lidt ligeglad med, om jeg har dem. Altså, bare jeg har dem alle sammen unlocked, det tænker jeg, det er det vigtigste. Så det andet, det kommer nok lige så stille. For eksempel om Bigfoot der. Det står ikke, der står Bound near a tree 101. Men det er godt, at alle de steder, han kan finde, det er sådan et træ. Måske. Så han har 5 steder spawn, ifølge et eller andet kort. Det kan også være, han har flere, jeg ved det ikke. Der er vi lidt heldige, selvom han er virkelig useless, så på den måde, ja, sådan er det jo. Nå, tak fordi I så med på den video. Hvis du kunne lide den, trods jeg ikke lige fik noget win, det kommer nok den gang. Jeg vil meget gerne like, abonner på kanalen, det vil sige, at vi så pris på. I må have en rigtig god dag. Hej.